Velkommen til den her video. Nu er Sofias veninde Carly kommet, og Carly, du har noget med. Er det her til Sofia? Også til andre. Er det til os alle sammen? Ej, skal vi ikke lige åbne den og se, hvad der er i? Og I har julegaver i bytte? Ja, og jeg har allerede. Og se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nok, vil I vise, hvad der er i? Og så vil vi have fået Carly. Jeg tror, det er havregrynsrømkugler. Hvor lækkert. Har du bagt dem, Carly? Ja. Er det sammen med din mor, eller er det dig og din søster, der har bagt dem? Nej, har jeg selv bagt dem sammen med dem. Ja. Ej, må jeg smage en med det samme? Nå. Altså, jeg kan jo godt lide kage, ikke også? Det er en havregrynsrømkugler, der er med kokos. Ej. Ej, der er et eller andet på min finger, du lige skal hæve af. Det er på fluffy, tror jeg. Nej, det er fordi, der er et eller andet med min nej. Hvad er bedst, Carly? Det ved jeg ikke. Må bare smage. Ej. Ser de gode. Så må du prøve ind af hver. Ej, jeg tager lige en bid. Okay. Ej, hvor er de gode, Carly. Vil du lige fjerne? Jeg har sådan en lille hår. Kan du se det? Nej, så kan jeg ikke se. Altså på din... Jo. Der sad bare et hår på min negl. Bare roligt, det var ikke på kagen. Nej, nej, det var på min negl. Men de her, ikke? De smager fantastisk. Ved du, er de sunde, Carly? Altså, jeg ved godt, de ikke er helt sunde, men det havregryn er jo sund. Meget smør, ikke også? Jo. Ja. Men det er lidt ikke med sådan noget julebag der. Vil du hilse din mor og sige tusind tak også, og ja, din søster? Ja. Det smager godt. Det er så sødt. Virkelig sødt. Mor, så kan vi gemme dem her til senere. Ja, jeg tager ikke flere lige nu, vel? Jeg tror, når vi kommer... Hvis vi lægger dem der, så vi kommer tilbage. Så tror jeg, at... Du kan godt lide dem også. Ja, jamen de er gode. Du kender dem. De er virkelig gode. Kalder man dem havregrynskugler? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Ja. Jeg tror, skal vi ikke gøre på værelse, fordi så kan næsten lige komme forbi. Men jeg tænkte på, nej, er det noget, Carly har med til mig? Tak, Carly. Nej, jeg driller bare. Ej, har du også, må vi høre julekortet, Carly? Er noget, der må komme på YouTube, eller er det privat? Det må det vel godt. Nej, jeg vil have slet på. Ja, lad os høre, hvad der står. Har du selv tegnet udenpå, Carly? Nej, det er min mor. Ej. Wow, det er flot tegnet. Wow. Har du så farlægget? Nej. Ej, hvor tegner din mor godt. Hun har mange kvaliteter, hva'? Hun kan bage, hun kan tegne, og hold da op. Kære Sofia, tak fordi du vil være min ven. Ej, det var da no. Jeg ønsker dig... jeg elsker dig og din far. Nej, hvad med din mor? Hvad med mor? Ja. Ej, vi driller. Jeg skal lige... Det er fordi, jeg har... Afgrøn. Du spiste din med kokos. Nå, hvor vil du slå den? Altså, der står, jeg ønsker dig, og hvad står der? Og din familie. Du er en god ven, glædelig... Der står glæder. Glæder mig til at være... Jo, der står være. Hvorfor? Nå, lad os nu høre resten. Ja, mor. Okay. Vi er sammen med dig og hele klassen i et nyt år. Du er verdens bedste ven. Ej, hvor er I bare søde. Det var sødt. Ej, det var virkelig et sødt julekort. Har du også givet dine gaver til Carly? Ja. Ja? Har du også skrevet et lille kort til Carly? Nej, det har jeg ikke. Nå, men der står til Carly på gaverne. Ej? Carly ved godt, at du holder Carly, ikke? Det går også, Carly. Okay. Er det et spider-tørklæde der på? Ja, jeg tænkte faktisk også på det. Ja? Ej, det er så sejt. Du er ikke bange for hunden, vel, Carly? Hun er lidt bange. Ja, det er min bror Lause også. Ja. Kan du huske, i går vi satte
Carla hos Lause. Ja. Han var helt stiv og skræk. Tag den. Jeg sagde, jeg tager den ikke, nu bider den. Så var han helt stiv og skræk, Carly. Nå, men I kan jo godt nå at lege lidt, inden vi får gæster, Sofia. Ja. Vi får min veninde på besøg, hendes datter nemlig lidt senere, men I kan godt lige nå at lege en times tid, hvis I har lyst. Hvor skal du lægge under juletræet? Ja, det bestemmer vi. Så synes jeg, det skal ligge oven på den her gave. Nej, hvad er det fint. Bare hunden ikke tager det, Carly. Det kan være, de kan lukke, hvis der er godbider i. Ej, det tror jeg ikke, der er. Hvis du nu var til mig, ikke? Ja, der er godbider. Nå, men I kan sagtens noget hyggeligt. Og det kan jo være, at næsten kommer med noget til dig, Carly, hvis I lige går ind på værelset. Så plejer han at komme, når man ikke er henne, Carly. Ja. Ja. Og I er også en næse, Carly. Ja. Ja, det er så hyggeligt. Ej, hvad er det for et spil, Sofia? Okay. Det er altså 4, 3, 2. Nej, hvorfor så langt ned? Fordi det er 9. Nå, ja, det vil sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tænker hun, du er første næste valg. Nå, ej, hvor dejligt. Så kan jeg holde dig ved. Så skal jeg vælge. Nej, vent lige, om du skal tilbage eller fra. Vælg, hvem der skal rykke 3 tilbage. Åh, der skulle det jo kun være 1. Jo, du skal rykke 3 tilbage. Det gør jeg. Ej, det er tænkerspil. 1, 2, 3, sådan der. Er det så mig? Ja, det er dig. Eller det siger vi jo altid bare. Du er tæt på målstregen. Ja, nemlig. Ej, pjuske. 4, 5, 6, 7. Lyset. Du er dernede. God Santa Lucia. Med Astrid, din næste tur springes over. Ej, okay. Så du skal have 2 ture nu, Sofia. Ej, hvad dejligt, fordi nu kommer jeg måske ind. Ej. 7. Ej, det kan jeg jo ikke. Så bliver jeg nødt til at gå tilbage igen. Ja, det må du bare gå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej, så skal jeg ingenting. Så skal jeg ingenting. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Er det målstreng? 9. Ej, jeg lander ikke derovre. Ej, det var tæt på. Nu kan I begge to vinde, var I tæt på. Jamen da, jeg lander på tiggerhuset, så kan jeg lige huske 3 tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ej, det er spændende, hvem der vinder. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, nu skal jeg ligesom bare have. Det er altså spændende. Hvem skal få en 12, og så skal jeg hele vejen tilbage næste. 1, 2. Ej, okay. Du kunne godt bestemme, om jeg skal. Du rykker 3 tilbage, tak. Ej. Så 1, 2, 3, så du skal lande der. Igen. Så dig jo. 6. Ej, det er 9, er det ikke? Jamen, det tror jeg ikke. 6, 7, 8, 9, 10. Det er 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nå, 10. Hvorfor er det så svært at komme i mål? Ja, fordi den er sådan der. Så pjuske. Vi skal ind til... Vi skal ind til... Pjuske! Vi skal ind til Kongeby. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ej, nu lader du samme sted som mig. Ej, seriøst. 3, 4, 5. Det er 5. Ej. 1, 2, 3, 4, 5. Ej. Hvad skal jeg? Du skal... Phileas har tabt sine 2 dukker. Ryk 4 tilbage. Ej. Ej, okay. Jeg troede, det var vant, Sofia. 1, 2, 3, 4. Ej, nu er jeg der ved dukkerne. Igen. Dukkerne? Ja. Nå, ja, han har jo tabt sine dukker. 7. 8. 6, 7, 8. Nå, ja. Ej, hvor dejligt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tænk, at hun... Ej, så må du støtte. Nå! Du skal rykke til... 1, 2, 3. Hvad står der, jeg skal? Du bliver... Ej, så skal jeg blive springet over! Nej, fordi det var din 2 gange. Du bliver jo ikke springet over, Sofia, fordi... Jo, det gør jeg da så. Jamen, jeg bedte jo dig bare om at rykke tilbage. Det er faktisk, når du slår det. Det er det, du skal gøre. Nå! 7. Ej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ej, nu stopper jeg! Ej, du kan ikke komme i mål! Ej, nu skal jeg helt gerne have det. Ja, så dig. Og nu skal jeg blive springet over 2 gange. Nej, det skal jeg. Jo, det står der, skal. Hvad er det her, vi er i gang med? Altså, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er der igen. 3, den skal. Ej, okay.
1, 2, 3. Ej, det er svært at komme i mål. Hvad kan vi så meget for? Lad os se, jeg tror jeg. 5, 6, 7, 8. Er det? Hvad? 5, 6, 7, 8. Jo, kom så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ej, hvis du kommer på tænkehumen. Sig et ord. I skiftes til at rime på ordet. Faste til at gå i stå og rykker tre tilbage. Det forstår jeg ikke så vel. Jo, du siger måske dit, så siger hun dat, så siger du fnat, altså rime. Nej. Og den, der ikke kan rime, lige pludselig skal rykke. Det går tre tilbage. Ja. Du skal starte med dat, klat, snat, kat. Kat. Må du mig igen? Mat. Mat. Kat. Sat. Lab. Nu må jeg lade være. Okay. Det er ikke engang, der rimer engang. Nå. Hvad sagde du? Jeg kan ikke sige. Sagde du ikke sat? Jo. Sat. Slat. Hvad det hedder? At? Ja. Bare find på et eller andet. Ja, at. Lat. Kat. Mor, nej, det har vi sagt. Ej, nej, der begynder at gå i stå, Carly. 5 sekunder, så rykker man tilbage. 1, 2, jeg tror bare, rykker tilbage. 3, okay. Okay. Hvem er det? Nu står jeg lige. Nu står jeg lige. Ej, nu må jeg snart komme mål. Men, nej, vi står ikke lige, fordi jeg står på den her. Jeg står her. 3, 1, 2, 3. Ah, nej, nu stopper ej, det! Ej, var det en. Ej, Sofia, I bliver ved at rykke til pæs. Stopper det her! Hvor mange kan have en. Hvad er det dog for et spil? Ej, du skal have 6. Jeg har din fin. 7. Kom så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Ej. Jeg kan bare have en 3. 6, 7, 8. Den 8. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ej! Hvad så? Nej, vi skal rime igen. Okay. Ej, okay, så siger jeg kat, mat, hat, fnat, mat, blat, okay, blat, ja, blat. Blat? Nej. Nej, Julie. Pjuske. Mat. Sat. Sat. Hat. Nej, har du sagt det? Ja. Men ej, du må gerne sige. Ja, okay. Så siger jeg bare kat. Nu må vi gerne gentage det, hvor vi har sagt. Ja, vi begynder at tælle ned, hvis man tænker for længe. Nat. Nej, har jeg ikke sagt det? Jo. Jo. Så man må ikke bruge det samme ord. Nej. Du har sagt kat. Nej, det var det, jeg sagde. Så skulle du ringe på, at vi sagde en kat. Ja. Og så skal der være noget, som vi ikke har sagt. Ja. Det har vi ikke sagt. Ja, nemlig det. For så kan man blive ved, jo. Vi tæller ned, Carly. Det var for tavligt. Nå, det er faktisk så tavligt. Ja. 10. Kat. 9. Kat. Kat. 8. Gat. 10. Gat. 9. Gat. 8. Gat. Nej, det har jeg sagt. 7. 6. Jeg rykker bare tilbage. Ja. Hvor mange skal jeg rykke tilbage? 3. Ej, hvad sker der på din pool i dag? Hvad står der? Strier. Konkurrence. Stiger konkurrence. Læreren rykker 2 frem. Det skal jeg stige på hinanden? Åh, jeg vil gerne vinde, faktisk. Og I må ikke grine, eller hvad? Ikke. Den første, der griner, skal rykke tilbage. Nej, den første, der blinker. Nej. Ej! Så må jeg rykke 2 frem. 1, 2, ej, okay. Ej, nu må I snart komme mod. Jeg spiller det en meget lang video, det her. Kom så. 4. Ja! 1, 2, 3. Kan tænke ud? Ej, okay. Jeg vil gerne have, at du rykker 3 tilbage. Ej, det tænker jeg. Ja. 1, 2, 3. Hvad står der? Vi går Santa Lucia. Santa Lucia. Santa Lucia. Med Astrid, din næste tur springes over. Så ved
så jeg skal blive sprunget op to gange. Ej, okay. Det kan man lige godt sige. Nu må I snart komme i mål. Ej, okay. 7. Ja! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er det ikke Karla igen? Ja. Jeg vil da meget gerne tage dem. 6. Kom så, Karli. 1, 2, 3, 4, ej. 5, 6. Ej, det spil, det var jo 100 år. 5, 8. 6, 7, 8. 1, 2, 3, kom så, Sofia. Nummer 1 er jeg vinde. 6, 7, 8. Det var vandt. 8, Sofia. Nå, du vandt. Ja! Yeah! Ej, det var noget smukt for det. Endelig. Nå, I er nogle seje piger. Kan I lige sige tak, fordi I så med? Bye, bye. Hej, hej.